Jeg står her med en FCK-legende, Tom Høgli. Hvad bringer dig til byen? Vi er på ferie, så vi har en lille ferie en gang om året til København, så det er en dejlig by. Nu står du herude og ser drengene, de skal til at træne hernede. Hvad er egentlig det, du savner mest i København? Ej, det er jo... FCK er jo en fantastisk klub, som jeg havde 3,5 helt fantastiske år. Så det er en rigtig dejlig klub. Jeg er meget glad for at beholde kontakten med klubben og masse fine mennesker. Der er jo ikke så mange spillere tilbage fra når jeg spilte, men det er fint at komme ind her og hilse på. Hvor meget følger du stadig med i resultater og kampe og de her ting? Jeg følger rigtig godt med. Jeg kigger på alle resultater, og vi var ude i Lyngby og så første kamp nu, så jeg følger rigtig godt med. Der går et meget stærkt rygte i øjeblikket på, at FC København henter Mohamed El Ayoussi. Er det en spiller, du kender til? Ja, han kender jeg godt. Han har jeg spilt med på landsholdet, så det er en god spiller. En fin person, så det kommer til at blive en god forstærkning for... Tom, hyggeligt. Hej, bra. Hvis du skulle sætte nogle ord på ham som spiller, hvad vil du så sige? Ja, det er jo en kantspiller, som er rigtig glad i og utfordre bekkene. Og så arbeider han godt for holdet. Det er ingen luksusspiller som han arbeider godt, og en god teknisk spiller som kan lave farligheder for motstanderne. Det er en god spiller som har god erfaring fra Premier League, fra landsholdet, så det, jeg håber det blir noe til. Så lige et sidste spørgsmål tilbage til dig selv. Hvad laver du i dag, Tom Høgli? Jeg har jo arbejdet inden for fodbolden i mange år, men nu har jeg valgt at lave noget andet. Så nu arbejder jeg med noget, som hedder Arctic Race of Norway. Det er et professionelt cykelritt, som er oppe i nord i Norge. Så det er fint at av og til kunne... Det finns andre ting i verden enn fodbold også. Så jeg har en lille pause fra fodbolden, men som sagt, jeg følger godt med. Det gjør jeg. Jeg vil i hvert fald sige, at... Du var her i klubben i en fin periode, og du har sat et kæmpe aftryk. Der er rigtig, rigtig mange mennesker, der stadig siger, hvordan går det med Tom osv. Så lykke til fremover, og tusind tak, fordi du gav dig tid, Tom. Tusind tak for det, og held og lykke med årets sæson. Tak skal du have. Tak, Tom.